Altså, vi har selvfølgelig fået noget støtte fra Odense Erhvervsråd i form af gode råd, og så har de skaffet os lidt nogle EU-klip, som man kunne bruge til, til advokatbistand i starten. Derudover så har vi selvfølgelig prøvet at snakke med folk, der har prøvet det også, og læse, hvad vi nu kunne på nettet, men der har ikke været en person inden, som ligesom har taget sig af os fra start af. Vi har selv prøvet os frem, hvordan det nu skulle fungere. Hvad har du ellers prøvet ind omkring markedsføring? Noget af det mest vanskelige var nok, da vi skulle blive enige om vores anpartsoverenskomst og den måde, vi skulle fordele goderne på, så at sige. Altså, der var lige en del diskussioner i det, men som gode venner lykkedes det os jo at redde det ud. Og så er der selvfølgelig en masse tvivl om, hvordan gør man de her ting, og sidder jeg nu og smider mit liv væk. Det har været meget svært at overbevise sig selv om, at det er det rigtige, man gør. Fordi man for det første ikke rigtig har prøvet det før, og man også ved, at man kunne tage den sikre vej og gå ud og få et job, hvor man kunne få mange flere penge til at starte med. Altså det er sjovt at lave sit eget, og man får altid lov at bestemme, hvad man vil. Altså selvfølgelig inden for fornuftens grænser. Men man har ikke en chef, der siger, nu skal du lave det her. Vi er vores egen chef, og vi kan få lov at prøve, hvad vi synes lyder som en god idé. Vi får os æren for det, så at sige. Og så er det bare fedt at prøve at være selvstændig. Det er en livslang drøm for mig i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig at styre min egen tilværelse. Ikke fordi jeg ikke kunne forestille mig i et fast job, men det her det er bare noget, jeg vil prøve. Og hvis det ikke går, så skal jeg da sagtens finde mig til at rette i et fast job, men det er en livserfaring, jeg synes er meget vigtig for mig. Altså det mest negative ved at være iværksætter, for mit vedkommende lige nu, er nok den økonomiske usikkerhed. Altså, der er ikke mange penge til løn. Man bliver nødt til at holde penge så vidt muligt i virksomheden, for at få dem til at vokse. Fordi hvis man bare trækker det helt ud i løn, så er der ikke rigtig noget at investere med. Altså, når jeg kommer i en periode, hvor jeg tænker, at det her det går aldrig, så prøver jeg at tænke meget positivt over, hvad er det for nogle projekter, vi har gang i. Hvad har vi tjent penge på tidligere, og prøver at ligesom få en positiv angang, fordi man kan jo godt se, at vi har tjent nogle penge, og det skal nok kunne lade sig gøre, hvis vi kommer frem til det rigtige. Så det er et spørgsmål om hele tiden at prøve at lade være at bryde ned, bare fordi man lige har et tilbageslag. Og så tænke, jamen husk nu, der var også noget, der var godt. Det skal du bare gøre igen. Altså det er nok tvivlen, om det her nogensinde bliver til noget stort. Altså om man smider sit liv væk. Det er det, jeg er allermest bange for.